Jamen, vi indvejer cirka 98 tons mælk hver dag her på naturmælk. Det er 4 slags mælk, vi indvejer. Det er almindelig økologisk mælk, det er biodynamisk mælk, det er jersimælk og det er høymælk. Der er nogle restriktioner, men man kan sige det sådan, nogle regler, hvor en landmand skal overholde for at kunne kalde sig økologisk. De må ikke bruge sprøjtemiddel, de må ikke bruge kunstgødning. Det skal være økologisk frugt, det skal være økologisk sukker, det skal være afhængig af, hvad det er, vi bruger ting og sager her på mejeriet. Ja, mælk den indeholder jo mange gode ting for vores system. Det er fedt, og i almindelig mælk er det ca. 4,2%. Det er protein, og i almindelig mælk er det 3,2-3,4%. Det er laktose, ca. 4,5%. Og så er det nogle mineraler, salte, mange gode vitaminer, kalk, calcium, og ellers er resten vand. Jamen, vi bruger jo til at lave mange forskellige skønne mejeriprodukter. Det er mælk i karton, letmælk, sødmælk, minimælk og skummælk, fløde, diverse sørende produkter, smør og ost. Jamen, al mælken bliver jo pasteuriseret. Det er jo lavkrav i Danmark, at mælken til fødevarer, det skal pasteuriseres. Mælk til ostproduktion, det bliver lavpasteuriseret, det vil sige 72 grader i 15 sekunder. Fløde til konsumbrug og smør, det skal højpasteuriseres, og det er 90 grader i 15 sekunder. Samt mælk til sødende produkter, det bliver også højpasteuriseret. Det er ikke fordi, det er lavkrav, men det er fordi, at vandbindingen er bedre i produktet på baggrund af, at man denaturerer proteinen, og derved binder vandet sig bedre, så får man en bedre konsistens i slutproduktet. Vi bruger ikke homogenisering, for ved homogenisering sker det, at man smadrer fedtkuglerne til ensartet bitte små størrelser. Det har selvfølgelig en fordel, at det binder vand. Fedt, det stiger ikke op i produktet, og det holder sig homogen. Uhomogeniseret, så er det forskellige størrelser fedtkugler. Og de har så opdrift, fordi de er jo latter, så de stiger til tops, så sætter sig som en fedthænde ovenpå. Og det er smagen, det ligger der i de der fedthænder, og det bliver bibeholdt. Mælken den skal opbevares under 5 grader, og så med den holdbarhed, som står på slutproduktet.